Ja, jeg modtog en video af Martin, som spiste en habanero chili. Og helt tilfældigvis så fik jeg en af mine klienter i går. Og så stod jeg i køkkenet her tidligere, og så snittede jeg lige spidsen af og spiste den. Og det var en forfærdelig oplevelse. Og så tænkte jeg, da jeg ligesom havde spist den, så havde jeg kun spist spidsen, og det er det folk siger, der er stærkest. Men der er jo masser af kerner i, som ikke er spist endnu. Og da vi ikke går ind for madspild, så skal resten jo også spises. Og så skal vi ligesom finde ud af, om der er noget, der virker til at altså bagefter. Om der er noget pære, eller æble, eller nogle andre naturlige råvarer. Lakrids er meget populært for tiden. Der virker for at neutralisere det her djævelskab. Og far, du fik jo en lille smag. Du lavede tungen på den her tidligere i dag, ikke? Jeg vil ikke tale om det. Nej. Hvordan føles det? Hvor lang tid er det siden? En halv time siden? En time siden, du lagde tungen på? Ja. Og hvordan føles den om læberne nu? Den føles meget varm. Prøv en gang at lige sætte tungen på den der. Nej, ikke igen. Nej, for helvede. Og det er jo så ærgerligt, at både du og jeg, vi har jo mælkeintolerance. Så det der med at mælk og fløde, det hjælper, det duer jo ikke rigtigt til os. Vi har noget mælk og flødeskum herovre, hvis det er. Sådan er rent hygiejniske årsager. Okay. Så gør jeg lige det her. Og det, jeg tror virkelig, det er dumt. Det. Er det okay? Jamen det er du da ikke, hvis du havde det der. Skal du have en flødeskum? Så vi giver den lidt til mig. Nå. Kæft, hvor er det dumt det her. Nej. Du er pindegæg. Jeg skal ikke sætte mine fingre lige nu. Umiddelbart. Så der er at spise. Jeg spiser. Ja. You asked for it. Ja. Okay. Det tror jeg. Da jeg spiste spidsen tidligere. Okay. Så tænker jeg, at det ligesom var den varmeste del. Hold da. Går det vand, Johan? Jeg ville have lavet lidt sjov med det. Og prøve at se. Ej! Det går lige ud i ørerne. Og øjnene. Og øjnene. Det var en habanero. Den går ondt her. Pas på. Lige over til mor. Sådan en rød en der. Lara? Lige over til mor. Lara, kom lige have en hånd med i hånden. Du kan lige så godt slukke. Vi tager jo den igen på 5 minutter.